Med valget af Henley traf jeg også et meget aktivt valg. Jeg ønskede en MBA ud fra to parametre. Det ene var en MBA, som var internationalt akkrediteret. Det var vigtigt for mig, fordi mange af de problemstillinger, som vi arbejder med i dagligdagen i Lennar Group, er født ud af globale udfordringer. Og ved at vælge en MBA, som samtidig har et internationalt udsyn, så får jeg konstant perspektiveret mange af de udfordringer, vi møder. Derudover så ønskede jeg også at gennemgå en personlig udvikling. Og i løbet af de 3 år, hvor vi er på Henley, gennemgår vi et personligt udviklingsforløb parallelt med de øvrige klassiske fag, som vi tager. Det gør, at jeg lærer mig selv meget bedre at kende. Det gør også, at jeg optræder, håber jeg, som en mere autentisk leder i forhold til mine medarbejdere. Og endelig så giver det mig et personligt udviklende forløb, som jeg kan mærke præger mit arbejdsliv dag for dag. Det er en stor gave at få. Det at arbejde med bæredygtig byggeri i en cirkulær økonomi gør, at man er nødt til at tænke innovativt, man er nødt til at tænke anderledes, og man er nødt til at tænke nyt. I mange af de fag, som beskæftiger sig med moderne ledelsesteori, får jeg hele tiden perspektiveret, hvordan er det, vi skal udvikle vores organisation i forhold til den verden, vi befinder os i. Og jeg kan mærke det mere og mere i min dagligdag og i mit arbejde med mine kunder og vores kunder og med vores medarbejdere, at jeg begynder at få en helt anden forståelse for, hvordan er det, forretningsmodellerne hænger sammen, hvordan er det, vi arbejder strategisk med tingene, og hvordan er det, at vi stiller de kritiske gode spørgsmål. Det betyder, at jeg kan gå ind og udfordre min egen organisation mere og mere, at jeg kan udvikle mere og mere på mine medarbejdere og stille igen det kritiske spørgsmål, som gør, at vi får perspektiveret tingene på en anden måde. Det er koblingen mellem det at møde den klassiske måde at se verden på og en måde, hvor man disrupter hele den verden, vi har bygget op omkring os. Det er det, der gør, at MBA'en giver mig en kvalitet i min hverdag. Så sammen med en professionel businessforståelse, et internationalt udsyn og en personlig udvikling er Henley MBA'en et enormt aktiv for mig i mit daglige arbejde.